Du skal være medlem af en etnisk gruppe, der kaster med grammatik og kører Suzuki for at lære et nyt sprog og om dets tilhørende kultur. Sådan er det heldigvis ikke. Har du lysten til at komme ud og opleve noget i verden og få undervisning samtidig? Føler du, at tiden bare går? Har du lyst til at lære flere nye sprog? Har du brug for et sted, der kan lære dig om forskellige kulturer og lukke dig ind i et fedt fællesskab? Så findes der en løsning. Goddag, vi hedder Jakob. Og Julie, og vi er her for at fortælle dig, at du har en fantastisk mulighed, hvis du elsker Sprog kultur. og super fede oplevelser. Goddag, du må være den nye sproglige elev. Kom med indenfor, så skal jeg vise dig rundt. Jo, vi har jo vores sproglige linje, og det er altså vigtigt. Alt det om, hvordan folk de interagerer med hinanden kultur, det er sprogelever, kan I se? Ja. Og se, hvor glade de er. Hvis de havde været to før isoleret, så har de været super kede af det. Men det er ikke sprogelever, fordi vi har noget at gøre med alle slags mennesker i verden. Det er lidt spændende. Det er administrationen, det er ikke så vigtigt lige nu. Lad os fortsætte her. Lad mig vise dig en klasseprogram. Vores naturlige tyskhold, som er meget, meget dygtige til deres fag, og det er meget mere spændende end alt det andet vis. Nu skal du se. At gå på sproglinje handler ikke kun om at lære grammatik. Du får også en indsigt i de forskellige kulturer og muligheden for at dele din interesse med andre. En varieret undervisning med fællesskab som en vigtig faktor er med til at lære dig alt om de nye sprog. Men sprog handler jo ikke bare om sproget. Ser du, sprog åbner op for en helt ny verden af muligheder. Og der er masser af muligheder her på gymnasiet. Ikke om det, Kina-holdet kom til Kina, sjovt nok, her inden for de seneste par år. Og den mulighed vil du også få. Og tænk på alle de muligheder af internationale sammenhold, som vil kunne skabes bare ved, at du vælger sprog.